Det er fredag den 10. Klokken den er ved at være 5, og vi kører til Norge nu. Og vi gør faktisk noget meget atypisk. Fordi vi kører afsted i dag. Vi har først vores hytte i Hafjell fra søndag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fortæller alt det, fordi det er jo til hjemmevideo. Det er jo til jer, der er med på turen. Det kan være, vi bliver demente en dag. Vi kører afsted i dag. Vi har hytten i Hafjell på søndag. Tanken er, at vi kører til Sverige, overnatter, kører lidt længere op i Sverige, og så har vi hele dagen derop i morgen, lørdag, hvor vi formentlig skal rundt og se Göteborg og se lidt forskellige ting og sager. Og så kører vi afsted i morgen eftermiddag aften, kommer så tæt på Lillehammer og Hafjell som muligt, og så sover vi der, og så står vi op søndag og er klar til at stå på ski. Det er planen. Er I klar? Og nu glæder jeg mig. Hvor dejligt, Alfred. Måske Det er jeg glad for. lidt. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig også. Så nåede vi til Sverige. Der er 150 km fra Göteborg. Vi er ved at gøre ungerne putteklar. Så skal vi ud og se, om vi kan finde et sted overnat. Morgen. Det er lørdag. Og vi er lige vågnet, som man sikkert godt kan se. Det er en dejlig nat. Så herude ved en strand midt i en skov. Strækker lige lidt. Vi er i Göteborg på Naturhistorisk Museum. Sidder vi i en ghetto midt i Göteborg. Vi får vores middagsmad. Bestående af Nutella og banan. Vi er nået til Norge, og det er blevet tid til noget aftensmad. Hvis læseklubben ellers har tid. Det blev søndag. Vi er vel ankommet til Hafjell. Jeg står her væk og Det er bare lækker. er det godt? Og det er fedt vejr. Og vi er klar til toppen. Og vi har snart styr på alle vores unger. Jeg ved ikke, hvem fanden der har taget... Der er nogen, der har taget 6 børn med her. Det er fuldstændig... Så er vi i gang. Og Hafjell forkæler os endnu en gang. Der har været masser af sne her, men jeg har været lidt slidt, så det er rigtig rart med lidt mere. Så. Og alle mine børn kører selv på lift.
Så det kører bare. Så lige op til, hvor meget larmer. Nå, jamen, det er også helt vildt. Det er vildt voldsomt. Vil du der forsøge at sove? Men det er fordi, at om 49 minutter, der åbner pisterne. Så vil vi gerne udstå på ski. Hvornår? Nå, det er vældig bra. I don't wanna miss you. I wanted to know that you'd understand. That I don't wanna miss you. But what you waiting for? And I don't think anyone could care more. I'm not gonna kiss you any more time. Experience your love in the way you lie. We're just human, don't forget you owe me. For reminding you you'll die. By the wayside, there's a secret to your majesty. I wanna know it 'cause I can't let you forget me. But what you waiting for? And I just wanna see you care more. I'm not gonna kiss you any more time. Experience it all in the way you lie. We're just human, don't forget you owe me. For reminding you you'll die. If I am lost, then who are we? Society not built to see the atom bombs and families. The kiss of summer sky. The infants and the mystery. You're sizing up mortality. You're lying here, it's clear to me that I don't wanna die. I'm not gonna kiss you any more time. Experience it all in the way you lie. We're just human, don't forget you owe me. For reminding you you'll die. Are we really here?
Ja, begge kanter i. Flot, Alfred. Så springer vi. Yes, hopsving. Sådan der. Få en rytme. Få en rytme. Yes. Så vender vi næsten hjemme mod Danmark. Rønne og Fjoler lige op og få sidste tur. Og så kan vi bare sige tak for endnu en fantastisk uge her i Hagefjeld. Så vi håber, vi vender tilbage igen næste år. Og må ikke vi gør det. Vi ses.